I den her video vil jeg vise jer, hvordan I kan arbejde med Rigsarkivets surveydata i Excel. Normalt vil man jo bruge statistikprogrammer som R eller Stata til det formål, men hvis I ikke har adgang til de programmer eller ikke ved, hvordan de virker, så kan I altså komme ret langt ved at bruge Excel i stedet for. Så når I har set den her video, så skulle I gerne være i stand til at lave simple krydstabeller i Excel ud fra Rigsarkivets data, og så teste de tabeller med en key-anden test. God fornøjelse. Jeg tager udgangspunkt i data fra valgundersøgelsen 2015, som du kan downloade fra Rigsarkivets hjemmeside. Og hvis du gør det, så er det det her, du vil få adgang til. For at analysere data i Excel, så skal du bruge tre ting. Du skal bruge kodebogen, som ligger her. Og så skal du bruge noget data. Du klikker på data-mappen. Og her kan du se, at de klassiske statistikformater ligger her. Og så ligger der en mappe, der hedder kommasepareret. Det er den, vi skal bruge. Klikker på den, så kan I se, at data ligger her som en CSV-fil. Den kan åbnes i Excel. Det er den, vi skal bruge, og så lidt senere skal vi bruge det her key-anden testværktøj. Jeg har nu åbnet datafilen her til venstre og kodebogen her til højre, og jeg har åbnet dem ved siden af hinanden, så vi kan følge med i begge dele på én gang. Og hvis vi starter med at kigge nærmere på datafilen, så ser det måske lidt uoverskueligt ud med alle de her talværdier uden nogen form for forklaring, men kort fortalt så repræsenterer hver række, på nær den første, det vender jeg tilbage til, hver række repræsenterer en person, der har svaret på det her spørgeskema, og hver kolonne repræsenterer en variabel, altså et spørgsmål, der er blevet stillet i spørgeskemaet. Vi har for eksempel V5, altså variabel 5, hvor folk har kunnet svare 1 og 2, kan man se, men det bliver man jo ikke meget klogere af. Men det er her, at kodebogen kommer til hjælp. For hvis vi kigger herover i kodebogen, så har vi en V5 med titlen køn. Og det kodebogen består af, det er sådan set en beskrivelse af samtlige variable, altså samtlige spørgsmål, der er blevet stillet i den her undersøgelse. Hvad er spørgsmålene, der er blevet stillet, og hvilke svarmuligheder har der været? Og hvis vi prøver at klikke på V5, så kommer vi ned i kodebogen og finder her, at ja, ganske rigtigt, folk har skulle notere deres køn. Et for mand og to for kvinde. Så allerede nu er vi blevet lidt klogere på, at denne person må være en mand. Men vi vil jo gerne analysere på de her data. Nærmere bestemt vil vi gerne prøve at lave en krydstabel, hvor vi ser på sammenhængen mellem to variable. Og til det formål skal vi bruge det, Excel kalder en pivottabel. Den finder vi ved at gå op under indsæt og under tabeller og sige pivottabellen. Så dukker det her vindue op, og der skal du bare sige OK. Og så åbner sig en ny fane hernede, hvor man kan lave pivottabeller. Og det vi gerne vil se på, det er forskellen mellem mænd og kvinder. Og vi ved jo, at køn det er V5, så den klikker vi af her. Og den ryger ned under rækker, men vi vil egentlig hellere have den under kolonner, så den rykker vi lige herop. Sådan. Og så tager vi også V5 ned under værdier. Her er det vigtigt, at der står antal og ikke sum. Så hvis der står sum, skal I lige ændre det til antal her. Så nu kan vi altså se, at der er 1115 mænd, altså dem, der har svaret 1 i variabel 5, der har deltaget i den her undersøgelse, og 1091 kvinder, der har deltaget i den her undersøgelse. Men vi vil jo gerne se på forskellen mellem mænd og kvinder. Og mere specifikt vil vi gerne i det her tilfælde se på forskellen mellem mænd og kvinder, når det kommer til holdning til indvandrere. Så derfor vil jeg kigge ned igennem min kodebog og se, om jeg kan finde nogle variable, der handler om holdning til indvandrere. Og jeg har selvfølgelig snydt lidt, så jeg ved, at variabel 181 handler om noget i den stil. Vi kan se variabel 181. Den trykker vi på, så hopper vi ned til den. Her kan I se spørgsmålsformuleringen. Den er temmelig lang i det her tilfælde, men det korte og det lange er, at man er blevet spurgt, om man synes, at indvandring udgør en alvorlig trussel mod den danske kultur. Det har man så kunne svare fra helt enig til helt uenig i. Men den vil jeg gerne sætte ind i min krydstabel, så derfor finder jeg variabel 181 herover. Den har vi her. Og trækker den ned under rækker. Og så har vi sådan set, hvad der svarer til en krydstabel her. Vi har
mænd og kvinder, og vi har, hvad de har svaret på spørgsmålet om indvandring herover. Hvis de har svaret 1, så kan I se herover, at det svarer til, at de er helt enige i, at indvandring udgør en alvorlig trussel mod den danske kultur. 2, 3, 4, 5 og 8, som er ved ikke. 5 betyder, at de er helt uenige i den påstand. Og så har vi nogle tomme, det er dem, der ikke har svaret på det her specifikke spørgsmål, så dem skal vi ikke have med i det her tilfælde. Men jeg vil gerne arbejde lidt videre med de her tal, så derfor vælger jeg at kopiere tallene ud af pivottabellen og sætte ind her nedenunder, så kan jeg arbejde lidt mere frit med dem. Jeg kan blandt andet sætte tekst ind. Jeg kan sige, at i stedet for 1 og 2 kan jeg skrive, at 1 det er mand, 2 det er kvinde, så er det allerede lidt nemmere at overskue. Så kan vi jo lave de her 1, 2, 3, 4, 5 og 8 om til det, der står herover i stedet for. Så 1, det er helt enig. 2, det er nærmest enig. 3 er hverken eller. 4 er nærmest uenig. Og 5 er helt uenig. Og så 8, det er ved ikke. Jeg skal også bruge summen af de to kolonner. Og det gør jeg ved at sige lige med. Sum. Parentes start. Så markerer jeg lige alle de her. Parentes slut. Så har vi summen af de her tal. 529. Den kopierer vi lige over til kvinderne også, så vi har 529 mænd og 520 kvinder, der har svaret. Så nu har vi altså i absolutte tal, hvor mange mænd og kvinder, der har svaret hvad. Men vi vil egentlig hellere have det som en procentfordeling, så derfor kopierer jeg lige det her over, så vi har oplysningerne. Og så laver vi en ny tabel, hvor det er procentfordelingen, vi har. Vi sletter lige tallene her, for dem skal vi ikke bruge. Vi skal sætte procenttal ind i stedet for. Og måden man gør det på, det er, at man siger lige med. Så tager vi det absolutte tal, der svarer til den celle, vi er i gang med. I det her tilfælde B16. Og dividerer med totalen hernede. Og så gør jeg lige det, at jeg sætter et dollartegn ind her. Før 22, fordi så er række 22 låst. Så kan vi trække det hele over, nemlig at kopiere det på den måde. Det går meget hurtigere, så vi trækker ned der. Så har vi formlen for alle cellerne, og også for kvinder nu. Og det her, det er sådan set procentfordelingen. Vi skal bare lige lave den til procent. Sådan. Og så kan vi se, at 27% af mændene er helt enige i påstanden fra før om, at indvandring udgør en alvorlig trussel mod den danske kultur, og 23% af kvinderne er enige i den påstand. Så noget kunne altså tyde på, at der er en forskel mellem mænd og kvinder, når det kommer til det her spørgsmål. Men vi vil gerne teste, om det også holder vand rent statistisk set. Så derfor har jeg åbnet vores KI2 testværktøj, som jeg viste tidligere. Og det man skal gøre, det er, at man skal kopiere de absolutte tal fra ens krydstabel uden sumværdien hernede. Den kopierer man ind i det grå område i KI2-testværktøjet. Så det gør vi lige. Det er altså vigtigt, at det ikke er procenttallene, man bruger, men de absolutte tal. Så nu har jeg kopieret dem ind i vores KI2-testværktøj. Jeg laver lige KI2-testværktøjet om til fuld skærm, så vi bedre kan følge med i, hvad der foregår. Det man kort fortalt gør med en KI2-test, det er, at man sammenligner det observerede resultat, det vi kopierede ind lige før, med de forventede værdier, altså det man ville forvente at kunne finde, hvis der ikke var nogen afhængighed mellem de to variable. Og jo større forskel der er mellem de observerede værdier og de forventede værdier, jo større er sandsynligheden for, at der er en afhængighed mellem de to variable, altså køn og
spørgsmålet om indvandrere i det her tilfælde. Og jo større forskel der er mellem de observerede værdier og de forventede værdier, jo lavere vil p-værdien, som vi kan se her, være. Og for at man kan sige, at der statistisk set er en afhængighed mellem de to variable, så skal p-værdien være lavere end signifikansniveauet. Og det kan I se her, det er det lige præcis. Så derfor kan vi konkludere, at statistisk set, så er der afhængighed mellem de to variable. Vi kan altså afvise eller forkaste nulhypotesen, som altid siger, at der ingen afhængighed er mellem de to variable. En vigtig detalje, jeg lige vil have med, er, at før at man kan lave en Ki-Yanen-test, så skal samtlige celler hernede i de forventede værdier have en værdi på minimum 5. Ellers kan man ikke lave Ki-Yanen-testen. Men jeg vender lige tilbage til datasættet og kodebogen en gang til, for at vise, at man selvfølgelig kan gøre det samme, som vi lige har gjort med alle mulige andre variable. For eksempel har jeg fundet denne her variabel 231, som handler om, hvilken regering respondenten mener vil være bedst til at sikre en fornuftig flygtninge-indvandrerpolitik. Og hvis man er interesseret i at se forskellen mellem mænd og kvinder på det spørgsmål, så kan man lige markere pivot-tabellen her og skifte V181 ud med V231. Det er jo B231 her, så den kan vi trække ned i stedet for. Så har vi en ny krydstabel, som man kan arbejde videre med. Jeg håber, at den her video har givet jer mod på selv at forsøge med analyser i Excel med Rigsarkivets survey data. God fornøjelse og held og lykke med arbejdet.